Hvis man skal tegne en karikatur, det er stabbet over at kunne tegne rigtigt. Og man er faktisk nødt til at vide, hvad der er det perfekte ansigt. Og det var meget sjovt, fordi... Firkantet. Ja, altså, og det drejer sig om, det er bare at tage en beslutning, vi skal nå en firkantet. Og hvis det er stort, så gør man det endnu større. Det er ikke det, vi vil altså med. Men er det ikke lækkert, at han ikke kan være med at smile, det er helt vildt. Okay, hvad er det for en slags mund ser I? Hans underlæb er lidt større end overlæben. Og det står sådan lidt op herude.